Ja, det her så den sidste del vil jeg snakke om, hvor, hvad jeg gør, og hvordan man selv kan komme i gang med det på en enkel måde og på en sådan hjernerystelsesvenlig måde, hvis man er selv er lidt presset. Og jeg synes, den letteste måde at komme i gang med det selv er at starte det små. At komme i gang med det, vi kalder sådan mikropauser i naturen, eller med naturen. Og det kan være, når du er ude at gå. Jeg tænker, der er gode chancer, der er mange af jer, der gør det i forvejen, når de er ude at gå i en park eller i haven, eller når I bare hænger ud med jeres potteplanter, de skal vandes. Så i den i det, som I i forvejen gør, i den rutine, I i forvejen gør, så dedikerer sådan 5 minutter af den tur til at sanse naturen. Og i de 5 minutter, der gælder det ikke om at komme fra A til B. Det gælder ikke om at dyrke motion, eller få pulsen op, eller, og det gælder heller ikke nødvendigvis om at slappe af. Formålet er sådan set bare at stoppe op og være 5 minutter i naturen med sanserne som indgangsvinkel. Så det tænkte jeg, vi kunne gøre her nu. Og det er helt okay, hvis man ligger i sengen og bare kan se ud på himlen og se ud på himlen og træerne, eller hvad det er. Hvis I allerede er ude i haven, så er det rigtig fedt. Og hvis I har en jeg som var hjemme og havde nogle potteplanter i nærheden, så måske lige gå hen og at tage den og sådan sætte jer ved den. Jeg giver lige her et 30 sekunder, hvis der er nogen, der skal rumstere lidt rundt. Okay. Så jeg kommer også til at guide os lidt gennem sådan en mikropause, hvordan den kunne se ud. Og der er ikke nogen rigtig eller forkert måde at gøre det på. Så gør det, der føles rart for jer. Men start med at lukke øjnene. Og træk vejret et par gange. Og lad det være. Lad det være sådan tegn på, at nu går du i gang med den her mikropause i naturen. Og så åb øjnene igen. Og så se, hvad det er, der tiltrækker dig ved den natur, der er omkring dig. Bare sådan følg din opmærksomhed og kig nærmere sådan på det. Jeg har for eksempel taget en lille rose med. Og min have. Man kan sige. Så kig nærmere på det sådan. Farverne og formerne. Det kan du se. Du kan sådan røre de forskellige dele af den. Er det til at røre de forskellige dele af dig? Og hvis det, du har, er noget, der dufter,
Så prøv at dufte til det og lige et par vejrtrækninger med den duft. Man kan tit få ting til at dufte ved sådan at, som en plante ved sådan at gnide lidt på, på bladene. Og man kan også bare sådan, hvis man bare er derhjemme, og jeg der ligger, og ikke lige har noget, eller er ude i haven, bare sådan, måske bare bevæge hovedet lidt og se, om der er nogle dufte, man kan opfange. Og så til sådan smagssansen. Hvis nu en af jer havde var gået over til urteplanten, kunne man måske spise noget af det. Men ellers så vil de fleste af os måske bare køre tungen rundt i munden og se, hvad der, hvilke smage I har i munden. I er sådan helt sådan lidt legesyge, kan I stikke tungen ud og se, om luften, hvor I er, har en smag. Og så til sidst, læg mærke til, hvilke lyde der er, der hvor I er. Har det i? Har det nogen lyd? Kan den lave en lyd? Og hvis I sidder ligesom mig med hørebøffer eller med høretelefoner, så bare tag den ene af dem ud, så I bedre kan høre, hvad det er for en lyd, der er omkring dig. Bare et øjeblik. Så når jeg er klar, luk øjnene igen. Send en venlig tanke til den natur, I har interageret med. Og så tag tre vejrtrækninger her. Og lad det markere afslutningen på den her mikropause. Og så bare vend tilbage til kaldet, når I er klar.